Danske fængsler er presset. Et stigende antal indsatte kræver flere betjente, men netop fængselsbetjente er i stor mangel. Der hvor vi i går var tre på vagt, der er vi to på vagt i dag. Der hvor vi var to på vagt i går, der er vi en på vagt i dag. Virkeligheden er den, at der ansættes og uddannes færre betjente til de flere indsatte. Vi er kommet et sted til, hvor man ikke kan vinde udviklingen, men er simpelthen for at komme forbi point of no return. I et forsøg på at vinde denne udvikling, har Kriminalforsorgen forsøgt at komme problemet til livs med kampagner på sociale medier. Her bruger man blandt andet kendte ansigter til at reklamere for uddannelsen. Det skal få flere til at blive fængselsbetjent. En af dem, som i foråret faldt over en af kampagnerne, er 55-årig Bjarne. Vi skal op og se kollegiet, hvor vi er en del af os, der bor. Ja. Vi kommer jo fra store dele, eller fra hele Danmark. Jeg kommer jo fra Sydfyn, og der er 8 værelser i hver hus. Må vi se dit værelse? Det må I gerne. Værsgo at komme indenfor. Ja, tak. Og det ser næsten rygeligt ud, så I må gerne lige kigge ind. Og det er jo ikke stort, men fra mandag til fredag, ja. så er det fint til mig, det her. Det er hyggeligt, hva'? Ja, det virker meget hyggeligt, men det er sådan der. Ja, ja. Jo, helt sikkert. Ja, ja, og vi har jo også, når skoletiden slutter, ikke, så har vi jo noget socialt, og vi kan jo ikke lade være med at tænke på det her. Ikke? Og, ja, corona, så kan vi jo desværre ikke bruge træningsfaciliteterne dernede, jo, men det bliver jo fedt, når man kan det igen. Jo. Efter en karriere som sælger, har Bjarne valgt at prøve kræfter med en ny verden. Jeg vil gerne være fængselsbetjent, fordi at, jeg gerne egentlig vil arbejde med mennesker. Og kan være med til at hjælpe nogle mennesker, der er havnet i en uheldig situation. Der går 20 elever i Bjarnes klasse. Efter 3 års uddannelse er det kun en femtedel af dem, der ender med at blive fængselsbetjente. Uddannelsen som fængselsbetjent stiller mange krav. Den er bygget op af 5 moduler, som blandt andet rummer etik, kommunikation og konflikthåndtering. Det er vigtigt at have de 5 moduler, fordi opgaven som fængselsbetjent er kompleks. Udover de komplekse arbejdsopgaver, skal man som fængselsbetjent også være bygget af det rette stof. Vi omgås røver, morder, voldtægtsforbrydere og andet godt folk. Vi skal clears til en lang række sikkerhedsmæssige foranstaltninger. Så der er selvfølgelig et ganske lille nåløje at komme igennem, og det er selvfølgelig også en af problematikkerne. Politikerne aftalte i 2017 at tilføre 250 flere betjente til de danske fængsler, men i stedet er der siden 2017 blevet 300 betjente færre. I 2020 så er der dagligt 4.000 indsatte i fængsler og arresthuse. Det svarer til en dækningsgrad på 103%. Det er altså flere indsatte, end der er pladser på fængslerne. Det betyder blandt andet, at man genåbner gamle fængsler for at huse de mange indsatte. Paradoxalt betyder det, at der endnu en gang er efterspørgsel på fængselsbetjente. Tilbage på uddannelsen i Møgelkær er der ikke længe før Bjarne skal på sit første praktikophold. Derfor skal den sidste træning være i hus, så Bjarne er klar til at komme ud i virkeligheden. Blackroom, det er herinde, hvor vi har mulighed for at træne magtanvendelse. Og det bliver det gjort, og der bliver gået til den, og vi ryder rundt. Men det er jo lavet af bløde madrasser, så vi kommer ikke til skade. Og hvad er det som det her Blackroom, hvad skal det som symbolisere? Jamen det viser egentlig meget godt, hvordan en opholdsrum for en indsats er. Ja, okay, sjovt. Hey, hvor ofte er I herinde? Eller sådan, hvor ofte laver I sådan en konflikthåndtering? Jamen vi har det her det kommer lidt senere hen i forløbet. Vi har haft først, hvor vi øver teknikken ud på madrasserne ude i træningsrummet herude. Og så bygger vi lige så stille og roligt på, og hvor vi så laver nogle temaer, og så kommer vi ind og prøver det her ind. Det er ikke så tit, men vi har prøvet det. Udsigten til at anvende færdighederne fra skolen bekymrer dog ikke Bjarne. Man har ikke de store bekymringer omkring de ting. Det er selvfølgelig ærgerligt, at man bliver presset lidt ekstra på den arbejdsmængde. Og jeg vil da gerne være med til at gøre arbejdsdagen bedre for mig selv og for alle andre også, så man måske bevarer nogen i faget. Til trods for Bjarnes godmodighed skal man ikke lede længe efter voldsepisoder i de danske fængsler, som involverer fængselsbetjente. Senest i sidste uge i Herstedvester fængsel blev en kvindelig betjent kastet ind i en metaldør og pådrog sig dermed
en hjernerystelse. Det er sådan en af de her konkrete eksempler, helt dugfrisk, hvor man simpelthen fra ledelsen fuldstændig negligerer den sikkerhedsmæssige risiko, der er forbundet med at være fængselsbetjent. Og min erfaring siger mig, at når det er kommet til sådan et voldsomt overfald, så bliver de sygemeldt. De her, de kommer ikke tilbage, fordi man får ødelagt sit liv af det. Vi har talt med to forhenværende fængselsbetjente, som netop på grund af trusler ikke har turde stille op. Begge døjer med traumer og PTSD den dag i dag. I 2020 blev der registreret 180 overfald på fængselsbetjente. Det er næsten et overfald hver anden dag. En rapport fra Forskningsinstituttet VIVE fastslog i 2020, at 13,5% af alle nuværende fængselsbetjente bærer diagnosekriterierne på posttraumatisk stress. Det er 3 gange så mange tilfælde, end hvad man ser med politibetjente. Altså det duer ikke, at vi har op imod 100 fængselsbetjente, der bliver sygepensioneret fast hver eneste år, alle årene. Tager man 2020, så er vi sygepensioneret fængselsbetjent for 135 millioner kroner. Og det er klart, det er selvfølgelig fuldstændig uholdbart. De 12 timer, jeg er på arbejde, der ligger vi rimelig vandret, fordi de skal have 3 måltider mad, de skal på gårdtur, de skal i bad. Der er advokatbesøg, der er besøg af familie og venner, der er politiafhøringer. Det går rimelig stærkt. De 12 timer, de går lynhurtigt. Vi kunne godt bruge en ekstra mand. Ekspert i traumer og PTSD, Henrik Holm Hansen, tror, at et stresset arbejdsmiljø kan øge risikoen for psykiske men. Jeg kunne forestille mig, afhængigt af arbejdskulturen, hvis ikke der er tryghed, hvis ikke der er tid til tryghed og tid til, at man kan komme sig over det her, nervesystemet kan stabilisere sig. Så ja, så kunne jeg forestille mig, at det er en negativ faktor. Det skadelige arbejdsmiljø er ifølge Fængselsforbundet også årsagen til, at rekrutteringen ikke alene kan løse problemerne. Derfor anser Bo Yde ikke Kriminalforsorgens nuværende strategi med kampagnerne på de sociale medier som en løsning, hvis forholdene for fængselsbetjentene skal blive bedre. Vi er også nødt til at gøre noget på fastholdelsesdelen. Vi er simpelthen nødt til at gøre noget strukturelt ved, hvordan behandler man sit personale i kriminalforsorgen. Hvad er det for nogle vilkår, vi arbejder under i kriminalforsorgen? Det kan ikke være en løsning længere, at vi skal gå alene blandt de indsatte. Det vil folk simpelthen ikke længere, for man bliver syg af det. Nystartede fængselsbetjente kan opleve vanskeligheder med at tilpasse sig den hårde verden. Når folk starter, så er der meget alenearbejde, og det er meget elever, der oplærer elever, fordi de erfarne betjente har simpelthen ikke tid, eller der er ikke nok af dem. Så det der med elever oplærer elever, det bliver heller ikke godt. Det slider folk fuldstændig ned, når man kommer ind, har aldrig været i et fængsel før, har ingen idé om, hvordan omgås man kriminelle, så står man pludselig med ansvaret for 45 kriminelle alene efter 3 måneders ansættelse. Så vælger folk simpelthen at stoppe igen. Og det kan vi også se på tallene. 30% af dem, vi rekrutterer i øjeblikket, de vælger direkte at stoppe igen. Trods de store udfordringer, som Kriminalforsorgen står overfor i henhold til rekruttering og fastholdelse af betjente i arbejde, så ser Bjarne lyst på sin fremtidige karrierevej. Den glæde ved at kunne hjælpe et andet menneske er langt større end min frygt for at opleve noget ubehageligt.